her. Så skal vi huske at lægge dem flat sådan her, så man kan se dem, ikke? Sådan, er det ikke rigtigt? Ja. Yeah. Hvem starter? Jeg vil gerne. Okay. Hej menneske, må jeg gerne få din fløjte? Det må du, hvis du kan løse en opgave for mig. Og hej menneske, må jeg få den, der du har om bag din arm? Kun hvis I kan hente skatten til mig, som er nede i søen. Okay. Okay. Jeg synes, jeg kan se noget skinne nede i søen. Det synes jeg også, jeg kan. Ja. Åh oh, nej. Det er også okay. Et alien mutant monster. Hvad gør vi? Det ved jeg ikke. Jeg bruger min propel på min længerende hat til at flyve op. Au. Og jeg tager fat i hans ører. Jeg tiltrækker ham hen til mig og flyver med min propel og slår ham i øret. Nu dør han. Jeg kan se ham ryge ned. Der ryger noget op derfra. Det er de ting, vi skulle finde til menneske. Jeg har fundet min guldbar. Jeg har fundet diamanten. Menneske, hvor er du? Lige her. Hej menneske, vi har fundet dine ting. Må jeg gerne få min fløjte? Nu må I få det, hvis jeg får skatten. Her. Må jeg få den der? Du kan tage min skat. Tak. Må jeg få den, at du har omdaget din hånd? Værsgo. Ja, så må du tage din diamant. Tak for det. Farvel, menneske. Farvel. Men mennesket skulle være henne i den her ende, ikke? Jo, nej, det er den der. Ja. Ja. Det, den her figur er lavet, eller den har pistoler stået på hænder, og så har den sådan et hjul, så den kan tænde ild til sådan en lunte, og så kan den sådan tænde pistolerne, og så har den også nogle slags ildfødder, sådan. Det var det. Han har den her bryggen, der kan tiltrække bier, og så har han en honningbue og masser af æmer. Og så har han også nogle briller, der kan læse andres tanker. Ja. Det er også godt at have. Så skal du se. Hej menneske, kan I godt få det der trofæ der? Ja, men så skal I løse en opgave for mig. Hvad er så den opgave? I skal klare alle skyggemonstrene, og så skal I stjæle deres diamant til mig. Okay. Still be a oi ha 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 oh nei still again. Menneske, kom tilbage. Puff. Ja, værsgo. Så kan du få din diamant. Tusind tak. Så får I trofæet. Ja.
Så plejer jeg at tage den faktisk. Det skal jeg. Så kan man. Ligner sådan en rustning. Og så sådan en rustning af beskytter, så den her kan lave sådan et skjold. Mm. Når du kiggede på dens mønster, kan man se der med det flotte mønster, den har. Ja, meget flot. Mm. Min har sådan nogle briller, som er sådan nogle beskyttelsesbriller-ting. Men jeg har gjort sådan, at den ligesom, når den har brillerne på, så kan den sådan tænke. For eksempel, hvis den har brug for at se bakterier, så kan den se det, eller så kan den se langt væk, eller sådan nogle ting. Så, ja. God opfindelse. Ja. Hvordan ser det ud, når man ser bakterier? Er det sådan et forstørrelsesglas? Det er som de der små. Ah, selvfølgelig. Mm. Ja. Okay. Hej menneske, vil vi gerne have din potte? Først så skal I overleve den ukendte fare. Jeg kan se noget langt væk. Der kommer knive. Skynd dig at bruge dit skjold. Så du er menneske. Yay, endelig får vi potten. Så kan vi tisse. Det er sådan varme fodvarmer, hvor man puttede sådan nogle kul ned i en kasse. Og så puttede man fødderne ned i, og så fik man varme fødder. Mm. Og så på min figur har jeg taget sådan, at den har selvfølgelig dem der på. Og så har den også, fordi at på det der, den der, så er der fugle på, så den har sådan nogle fugle, som den kan styre med sine tanker. Jeg har fået sådan en sukkertang, der er lavet til at gribe sukker med. Så mine har fået sådan nogle sukker, sådan nogle gribetange i hænder. Og så har den også fået nogle skuffer, eller nogle skabe inden. Så en med noget ild, så den aldrig fryser, og en med alt muligt mad inden i sig. Ja, det er virkelig smart at have. Jeg fik sådan et solur, så man kan se, hvad klokken er, hvad vej man skal gå. Så min, den kan se, hvad vej den skal gå, hvis den putter sin halskæde ind i det der solur. Og så kan han også have alt i sin taske. Også smart. Hej menneske, må vi gerne få din pokal? Kun hvis I finder nøglen til mig. Okay. Mm-hmm. jeg prøver lige at finde vej. Jeg kan ikke se, om det er her eller her. Så kan jeg kalde på mine fugle, så kan de hjælpe os med at finde vej. Okay, det er der. Så varmer jeg det op. Sådan, jeg fandt nøglen. Jeg skal ellers gå tilbage til mennesket. Menneske. Puff. Nøglen er der. Må vi få trofæet nu? Ja, nu må I få det. Tak. Så varme fodvarmer, hvor man puttede sådan nogle kul ned i en kasse. Og så puttede man fødderne ned i, og så fik man varme fødder. Og så på min figur har jeg taget sådan, at den har selvfølgelig dem der på. Og så har den også, fordi at på det der, den der, så er der fugle på, så den har sådan nogle fugle, som den kan styre med sine tanker. Meget, meget.
flot karakter. Jeg har fået sådan en sukkertang, der er lavet til at gribe sukker med. Så min har fået sådan nogle sukker, sådan nogle gribetange i hænder. Mm-hmm. Og så har den også fået nogle skuffer, eller nogle skabe inden sig. En med noget ild, så den aldrig fryser, og en med alt muligt mad inden i sig. Ja, det er virkelig smart. Ja. Jeg fik sådan et solur, så man kan se, hvad klokken er, hvad vej man skal gå. Så min, den kan se, hvad vej den skal gå, hvis den putter sin halskæde ind i det der solur. Og så kan han også have alt i sin taske. Også smart. Mm-hmm. Ja. Hej menneske, må vi gerne få din pokal? Kun hvis I finder nøglen til mig. Okay. Du må jeg prøver lige at finde vej. Jeg kan ikke se, om det er her eller her. Så kan jeg kalde på mine fugle, så kan de hjælpe os med at finde vej. Okay, det er der. Så varmer jeg det op. Sådan, jeg fandt nøglen. Jeg skal ellers gå tilbage til mennesket. Menneske. Puff. Nøglen er der. Må vi få til fædre nu? Ja, nu må I få det. Tak. Ja, du er ligesom. Og hvad var det for nogle genstande, I havde fået? Ja, vi har overblik her. Det er dig her, ikke? Og hvad var det for nogle genstande, I havde fået? Ja, vi har overblik her. Det er dig her, ikke? Altså varme fodvarmer, hvor man puttede sådan nogle kul ned i en kasse. Og så puttede man fødderne ned i, og så fik man varme fødder. Mm. Og så på min figur har jeg taget sådan, at den har selvfølgelig dem der på. Og så har den også, fordi at på det der, den der, så er der fugle på, så den har sådan nogle fugle, som den kan styre med sine tanker. Jeg har fået sådan en sukkertang, der er lavet til at gribe sukker med. Så min har fået sådan nogle sukker, sådan nogle gribetange i hænder. Mm-hmm. Og så har den også fået nogle skuffer, eller nogle skabe inden sig. En med noget ild, så den aldrig fryser, og en med alt muligt mad inden i sig. Ja, det er virkelig smart. Jeg fik sådan et solur, så man kan se, hvad klokken er, hvad vej man skal gå. Så min, den kan se, hvad vej den skal gå, hvis den putter sin halskæde ind i det der solur. Og så kan han også have alt i sin taske. Også smart. Mm-hmm. Ja. Hej menneske, må vi gerne få din pokal? Kun hvis I finder nøglen til mig. Okay. Du må spørge. Jeg prøver lige at finde vej. Jeg kan ikke se, om det er her eller her. Så kan jeg kalde på mine fugle, så kan de hjælpe os med at finde vej. Okay, det er der. Så varmer jeg. Sådan, jeg fandt nøglen. Jeg skal ellers gå tilbage til mennesket. Menneske. Puff. Nøglen er der. Må vi få til fædre nu? Ja, nu må I få det. Tak. Ja, du er ligesom. Og hvad var det for nogle genstande, I havde fået? Ja, vi har overblik her. Det er dig her, ikke?
Mutant 1. Jo. Okay, ja, den hedder King Blue. Ja, meget bedre. King Blue. Er muteret. Er muteret med et skrin fyldt med ormehuller fra middelalderen. Har fået den særlige evne af at kunne skyde med orme. Ligesom skriget... Skrinet. Ja, skrinet har King Blue en opbevaringsboks i maven. Opbevaringsboks. Og her det er Johannes' figur, som hedder Clarinet Carsten. Han er nemlig monteret med en clarinet fra 1700-tallet og fået en særlig evne, at han kan hypnotisere med sin musik. Det kan man jo godt se. Okay. Hej med jer. Hej. Hvem er I? Vi er Clarinet Carsten og King Blue. Kunne jeg friste jer med en flot, flot kongekrone? Ja, Morten, han har jo træskoen. Men det er ikke nogen. Ikke nogen. Jamen, han har jo træskoen. Ja. Ja. En krone, jeg har gemt væk et sted. Den er godt nok bevogtet af Big Mama, en forfærdelig rumkvinde, som er umulig at besejre. Medmindre man har særlige evner, har I det? Ja. Hvad kan I? Jeg kan skyde med årene, og Clarinet Carsten her kan hypnotisere med sin musik. Nå, det lyder som om I er helt rigtige til jobbet. Det er, I skal bare gå lige frem, så finder I den. Og husk, jeg skal have kronen. Ja. Okay. Kom Carsten, han sagde den også herovre. Ja. Stop! Jeg er Big Mama! Vi kommer ikke forbi her. Hey. Ja. Prøv at skyde ordene. Okay. Ha! Det virker ikke på mig. Hvad? Jeg fløjter. Jeg bliver træt. Afsted. Efter den. Tag kronen. Jamen, du skal lyse. Gud, jeg bruger den. Tag du kronen. Godt. Tilbage til mennesket. Hvor er mennesket? Mennesket. Nej, er I allerede tilbage? Ja. Klarede I? Jeg har Big Mama til dig. Tusind tak. Den kan jeg bruge. Ved I hvad? Så kan I få den her. Masker. Det er en træsko fra middelalderen. En super træsko. En super træsko. Og så, Hej, jeg er færdig for nu. Der foregår en mutation. Endnu en mutation. Hvordan? King Blue, new and advanced. Hvad kan du nu? Med din træsko-mutation. Der kan jeg hoppe en kilometer op i... Nå, men jeg har træskoen på. Ja, så kan jeg hoppe en kilometer op i vejret. Sejt. Ja. Det var det. Hvem har vi her? Det her, det er min mutant, som jeg har lavet. Det er en syning der, så har jeg lavet en syning her. Og så har jeg bare lavet en syning der, fordi jeg synes, jeg bare kunne passe lidt ind. Og så har jeg lavet den der syning her. Og den kan, dens øjne, kan sådan hypnotisere, eller andre, så de besvimer. Og så kan den kramme så hårdt, så de faktisk kan. Det var en tegelbillede, den har jeg ikke hørt før. Og man kunne blive krammet til døde. Så er der kjolen. Det her, det er en balkjole. En balkjole.
hvor den er helt stram deroppe med sådan nogle snore. Og fordi den er så stor, så kan den gemme dyr. Ah, hvor smart. Hvordan har du fundet på det? Med dyrene? Det kom bare de til dig lige pludselig. Ja, de ja. Skulle have beskyttelse. Fordi kjolen er så stor, så kan den bruges til det. Ej, det er jo godt fundet på. Jeg har fået cyklen, og så har jeg lavet en mutant, som har, hvad hedder det, sådan nogle her fjedre her fra sædet, som, hvor den kan hoppe. Og så på det her styr, den har, så kan den sådan rejse igennem den her, hvad hedder det? Tiden? Ja, tiden, ja, i spillet. Og så med de her tændhjul her, kan den så gøre det sådan hurtigere og hurtigere. Og så her med kæden, der har det sådan en lasso. Ja. Ej, det er meget fint. Ja. Og du har taget cyklens farve i håret, kan jeg se. Ja. Det er meget flot. Også en original idé, ikke? At bruge det der med fjederne. Kunne hoppe rundt på dem. Det ser sjovt ud. Jeg fik sådan et posthår. Og så har jeg valgt, at den her så ligesom kan sådan få folk til at gøre, hvad den vil, når den blæser i hornet. Eller den kan sådan tiltrække sådan under eller sådan noget. Ja.